Hvad er elektricitet? Elektricitet, også kaldt el, er en form for energi, som består af strøm fra elektroner. Der bruges elektroner til at holde atomstrukturen sammen. Det bliver gjort ved en negativ ladning. Men hvis nu strukturen bliver ødelagt, så elektronerne ikke længere har kredsløb om kernen, kan der ske det, at et elektron mistes. Eller et nyt elektron kommer til. Det er den elektricitet, som vi kender i dag. Den laves el. El kan blive skabt på flere forskellige måder. Men f.eks. i et vandkraftværk udnytter man vandet. Vandet løber igennem en turbine. I turbinen er der forbundet en aksel. Akslen hænger sammen med en elektrisk generator. Det er generatoren, som producerer strømmen. Inde i generatoren foregår der nu en proces, hvor elektricitet bliver skabt. En elektrisk leder møder et magnetfelt. Her genereres en strøm. Størstedelen af strømmen, mennesker laver i dag, produceres af generatorer. Der findes 4 forskellige elektriske kraftværker. Brændselskraftværker virker ved, at kraftværket udnytter kraften ved at forbrænde. Atomkraftværker virker ved, at den udnytter kernekraft til at opvarme og få elektricitet derfra. Vindkraftværker er, som man ofte ser, en vindmølle. Vindmøllen er altafhængig af vinden og udnytter den også til elektricitet ved, at møllen genererer energi, når vinden er god og får møllen i omdrejninger. Vandkraftværker, som vi allerede har nævnt. Det har været Anita, Miki, Nikolaj og Jetta med emnet elektricitet.